Hej til YouTube. Velkommen til Nerdbrain. Jeg har fået en pakke her i dag, som vi skal kigge på, og det er inden for verden af Dungeons & Dragons. Jeg ved godt, vi har haft Lær at male som Bob Ross, men vi holder lige en lille pause. Det er fordi, at næste sektion i Lær at male som Bob Ross, det er en lidt længere periode, eller en lidt længere afsnit. Så derfor så tager den lidt længere tid at producere end hvad godt er, eller så at sige. Så inden da, jamen, så har jeg simpelthen fået mig en ny pakke her, en ny kasse med maling, produceret af Dungeons & Dragons i samarbejde med en selskab, der hedder Army Painter. Jeg har altid mere eller mindre sværet til Warhammers. I ved jo godt, jeg laver Warhammer-figurer og maler dem, alt det der. Jeg har altid sværet til det, der hedder Citadel-maling. Og jeg har faktisk aldrig prøvet andre typer maling, men så tænkte jeg engang, eller så tænkte jeg her for ikke så lang siden, at jeg godt kunne tænke mig at prøve at eksperimentere lidt med andre malertyper, malingstyper. Og så var det så, at jeg stødte på Army Painter, D&D, Dungeons & Dragons, og den skal vi kigge på i dag. Vi kommer ikke til at male noget som helst i dag her, fordi at, altså, I skal lige kigge på den, ikke? Jeg er ellevild med det her. Jeg er så vild med det, fordi hvis I kan se her, og vi pakker den selvfølgelig op her på et tidspunkt her, kan I se den her figur her? Nu kan vi lige se kameraet, den også er i fokus her. Så gør vi lige sådan her. Kan I se den her figur her? Det er Driss Duerden. Og han er en karakter fra Dungeons & Dragons universet. Som jeg har læst rigtig meget. Det er en gren til Dungeons & Dragons, der hedder Forgotten Realms. Og til de af jer, der er fantasy fans, til de af jer, der elsker Dungeons & Dragons noveller, kender også Forgotten Realms. Det er en del af Dungeons & Dragons universet. Og jeg har selvfølgelig Driss Duerden, ham her, mørkelveren, Drow, som de hedder her i. Den har jeg jo selvfølgelig læst til døde, den her. Jeg har. Det er en bogserie, en meget, meget tung bogserie for at komme ind, eller for at sige det mildt. Det er heftige bøger. Men det er en, vi kommer ind på et andet tidspunkt nu her. Nu skal vi simpelthen bare kigge på, hvad der er i den her kasse her. Og jeg har også en anden kasse med her, eller en anden pakke, som vi også lige skal kigge på. Så vi skifter lige kameravinkel, fordi at, det er bedre, når I ser det overfra, tænker jeg. Så vi kalder det selvfølgelig for en unboxing af det her malersæt her, det her paintsæt her, der hedder Nolsur's Marvelous Pigments Underdark Paintset. Og Underdark, det er for de af jer, der har været inde i den her Driss Duerdens univers. Det er der, hvor han bor. Driss Duerden. Og det er også bare det der. Vi skal altså lige have det her film af, fordi at det er sgu lidt træls. Det giver så meget træls genskin. Så vi får det lige revnet i stykker og revnet af, fordi at det skal vi. Og sådan der. Det var lidt bedre. Så kommer der ikke så forfærdeligt meget genskin i. Herlig, herlig, herlig. Det er paintsettet her, det hedder Nolsur Marvelous Pigments Underdark Paintset. Og med denne her eksklusiv figur. Eksklusiv. Så kigger vi lige her. Hvad står der her? If you paint with these very magical pigments, your miniature will look marvelous indeed. Nolsur. Disclaimer, the paint in this set are not actually magical. Det er altid rart at vide, men vi skal have åbnet. Nu kan vi ikke vente længere. Upsie. Så hvad har vi her? Vi har deres Welcome to Dungeons & Dragons Painting Universe. Og det er simpelthen firmaet her, der hedder Army Painter. Det er dem, der har stået for det her. Jeg har faktisk kun hørt godt om det. Herinde kan man se, hvordan og hvorledes de forskellige figurer skal males. Det kan vi altid komme ind på meget senere. Nu skal vi bare lige have kigget på det her. Oh, the marvelous. De kan godt lide at bruge ordet marvelous. Marvelous. Fint. Og så har vi her Hobby Produce. Det. Nå, det er alt deres. Det er sådan en reklame. Reklame. Og hvad har vi her? Smashed. Missing items. Broken contact. Blah blah. The Army Painter. Okay, thank you. Så, jeg er mest interesseret i den her. Skal vi ikke så lige have ham heroppe og kigge på ham? Skal vi lige have fokus i gang her, sådan der.
Det er en virkelig fin lille detaljeret figur. Så vi lige få ham herop og få ham lidt mere i fokus her. Hokus pokus, drist i fokus. Ah. Sådan, hold op med dig. Det er en fin lille figur. Den er ikke så stor i forhold til, til mange af de andre her. Og det ser ud som om, at selve den ene arm her, den har fået sådan en limning herinde. Og den har sådan lidt grov, eller hvad skal man kalde det, sådan lidt ruflet tekstur. Og jeg tænker, det er fordi, at så er malingen, den sidder lidt bedre på. Men hvis vi lige tager en, nu skal vi lige finde en, nej, det kan vi ikke engang. Jo, det kan vi godt, lige 3 sekunder. En standard, hvad skal vi sige, standard dwarf og drist. Der passer han jo egentlig rimelig godt. Jeg synes bare, han ser mindre ud, eller det kan være, det er bare mig. Det må vi lige prøve at se til. Men i hvert fald, han skal males. Nu skal vi kigge på det her, hvad for noget maling, der er med her i. Der er ingen pensler med i det her sæt her. Så det er lidt ærgerligt. Vi har noget Durgaard Metal. Og Rigid Leather. Så har vi noget Underdark Grey. Altså alle de her maling-typer her, det er noget helt specielt, specifikt lavt til Dungeons & Dragons Underdark Paint Set. Så det er kun i den her boks her, du finder de her. Hvad har vi her? Sturge Tan. Det er noget hudfarve. Og så har vi, hvad har vi her? Putrid Slime. Det er nice. Og Ancient Mummy. Det er sådan mere gult, synes jeg. Hvad har vi her? Succubus Red. Purple. De skal i hvert fald rystes godt. Og så har vi sådan noget her, det ligner lidt Nihilite Oxide. Men det er Sanitar Blue. Og så er den sidste, Lich Blue. Det er sjovt, fordi i Warhammer-malingen, Citadel-malingen, der er der en, der hedder Lich Purple. Så Lich Purple, Lich Blue, det må være skæbnen. Så, jeg har som sagt aldrig testet den her type maling før her, så den her video her, det er bare en unboxing, og jeg glæder mig til at komme i gang med at teste den, og det kommer der også en video ud på, hvor jeg faktisk har planer om at bruge lige præcis de her farver her, og så maler vi Drist Duerden, og så ser vi så, hvad vi kan få ud af det. Men Lennart, der er jo ingen pensler med. Det er rigtigt, jeg har en masse pensler, men jeg har en mere. En mere her, vi passer lige på Drist her, så der ikke, og han er ikke trist. Vi har en mere kasse, så vi skal lige pakke convolut. Det er fordi, jeg har nemlig også bestilt, ta-da! Pensler, som så er, de er så trætte af at se på mig, at de gaber. Nej, det er også fra Army Painter, og lige det her sæt her. Jeg har kun hørt godt om dem. Og jeg manglede nogle nye pensler. Og jeg ved, at pensler fra selve Warhammer, altså Citadel pensler, de er pænt dyr. Og det er deres maling også. Hvor det her, det koster næsten halvdelen af prisen, som det gør ved en Warhammer paint maling. Mængden er den samme. Prisen er bare fordoblet, når det er Citadel, fordi det er Games Workshop, og de kan godt lide at indkassere penge. Men skal vi ikke lige se, hvad vi har her? Vi har en, vi tager den lille første her, den hedder Insane Detail. Skal vi lige prøve at se her, hvis vi lige kan se her, den er godt nok meget lille og meget fin. Den bliver sikkert alle tider til at lave pupiller, hvis det endelig skal være noget. Så skal vi lige se her. Ups. Og så har vi den næste her. Den hedder en Regiment Brush. Hvis vi kan se her. Jeg tror bare, det her det er en standard børste, og den har en rigtig fin spids. Jeg vil lige se her. Hold så op med det der autofokus der. Jeg bruger lige en anden videooptagelsesprogram, så det skal jeg lige have undersøgt lidt nærmere. Men jeg tror, jeg vil blive glad for den her. Hemmeligheden med at male, det er, at du skal have en
Hvis du kan male med en så stor pensel som muligt, så kan du altså få bedst ud af det. Så den ser jeg sgu lidt, man må ikke bande, den ser jeg lidt frem til at kaste mig ud i. Og den sidste, det er en small dry brush. Den er godt nok blød for en dry brush at være. Og så, hvad står der der? Perfect angle. Hvad er det, der stod? Hvad står der der? Jeg tager lige den her flap ud, så kan vi lige bedre se. Så står der her, hvad står der her for? Small detail brush. This innovative dry brush is set at a 43-degree angle. The perfect angle for dry brushing small areas of the models, like chainmail, facial hair and weapons. Jeg ved ikke, om det har nogen forskel på, hvilken grader vinkel selve børstehovedet har. Men jeg ser frem til at prøve det. Så det her, det var jo sådan set bare en hurtig lille video af en unboxing af de her farver her. Og drist. Og jeg ser bare frem til at kaste mig ud i at male det her. Og jeg laver selvfølgelig en hel video om, hvordan jeg har malet lige præcis drist her, og også hvad for nogle farvekombinationer. Men. Det vi skal være sikre på her, det er jo, at jeg kun bruger det her. Så er det bare pisse træls, at drist, han har hvidt hår, og der er ikke en hvid. Så jeg ved ikke, synes I, må jeg gerne bruge en anden hvid, bare lige fordi, at drist, han har hvidt hår. Så skriv det ned i kommentaren, hvis I har lyst til det. Det var alt for den her video her, og jeg håber bare, I kunne lide at se med. Der var som sagt ikke det helt vilde i den her, men lidt har også ret. Så derfor så skal vi bare kaste os ud i det. Som altid. Og som altid, outro.